Den her bil er den nye Dacia Duster. Det er ikke fordi, der er så forfærdelig meget lavet om, men nogle ting er der altså ændret. Der er lidt med skærmene, der er noget med midterkonsollen og sådan nogle ting, men ellers så skal man altså være lidt af en kender for at finde ud af, hvad det egentlig er, der er lavet. Ude i motorrummet på præcis denne her ligger der en velkendt motor. Det er en dieselmotor på 115 hestekræfter, og det vi skal nu er egentlig ikke så meget at prøve bilen ude på den almindelige landvej. Det er at prøve den på en speciel offroadbane, fordi noget af det, man gerne vil hos Dacia, det er selvfølgelig at vise, hvad er det så den her nye bil, den kan, eller retter, hvad kan en Dacia Duster i det hele taget, fordi grundlæggende set kan denne her det samme som den hidtidige, men de har altså skabt en bane, som vi kan køre på, sådan at vi kan komme ud og prøve det. Ved siden af mig sidder der en instruktør, det kan jeg godt have brug for en gang imellem, til lige at minde mig om, hvad det er, jeg skal gøre. Men ellers er det jo lidt imponerende. Dacia er jo det, man kan kalde Renaults billigmærke. Og hvad er det så, man kan få for de der ikke særlig mange penge, man skal betale? Jamen, man kan altså få en bil, der kan det her. Nu skal I se. Kommer lige lidt modlys, men det er sådan en hel bane, der er skabt til formålet. Og vi lægger sådan lidt ud, og første gang jeg lige kørte den, jeg har været den igen en gang tidligere, der sagde John her ved siden af mig, tror jeg han hedder, at jeg skulle bare slippe speeder og bremse, og bare lade bilen gøre det hele selv. Men jeg skal nok lige holde fast i rejtet, det gætter jeg på. Læg mærke til det der kamerabillede. Det viser nede foran, hvordan det, som vi kører ud på, ser ud. Og det kan for eksempel være en fordel, når man skal hen over nogle steder, hvor der ikke rigtig er noget udsyn, hvor man ikke kan se, hvordan det ser ud på den anden side. Nu kommer der sådan lidt forhindringer på hver side, lidt stolper, vi kører hen over. Her oplever vi, hvordan den forholdsvis tilgivende affjedring er i stand til at håndtere det her underlag. Hvis man kører ud på sådan en offroadbane med denne her med en fast affjedring, så er man jo stensikker på, at man hele tiden mister fodfæstet, og det er jo så ikke rigtig lige præcis optimalt. Men i visse situationer kan man altså komme dertil, hvor det er forholdet. Og nu kommer vi så hen til et sjovt lille sted her. Læg mærke til, at der er et spejl over til venstre. Jeg ved ikke, om I kan se det nu, eller skal jeg nok lige prøve at illustrere det. Og please tell me when I'm going to stop. Then okay. I will try to show the viewers. Og se, nu gør jeg noget fuldstændig tosset. Nu tager jeg kameraet af. Det gør jeg for at vise jer, hvordan det ser ud der. Og jeg håber, man så nogenlunde kan se det. Jeg lader den lige køre frem og tilbage, for man har simpelthen sat et spejl op. Nå, jeg må hellere sætte kameraet på igen, så jeg skal sidde og dingle med det, når vi skal køre resten af turen. Og nu håber jeg sådan, at billedet er nogenlunde, som det skulle være. Jeg bliver også lige hjulpet til det. Det er jo service, det her, må jeg nok sige. Jeg drejer den lige lidt mere ned, så har vi nogenlunde den synsvinkel, som vi havde før. Jeg håber, jeg kunne se det. Og det er altså lidt sjovt, at man sådan kan se sig selv på den måde. Så kører vi igen. Så bliver det jo fuldstændig normalt. Det her, det er bare et stykke markvej. Det er jo nok sådan et sted, hvor de allerfleste Duster, de vil komme til at være. Men det er jo rart at vide, at de altså også kan nogle ting. Se, nu kommer vi til noget. Det her, det hedder sidehældning. Og det, jeg skal, det er ikke op at køre der. Jeg skal heller ikke derned. Jeg skal køre på siden. Og der bruger man en teknik, hvor jeg styrer ind. Og så skal jeg passe på, jeg skal altid faktisk styre lidt ned, for hvis jeg forsøger på at stige op, så skrider bagenden ud. Når jeg styrer ned, så kommer jeg rigtigt igennem det. Så er jeg sikker på, at man kan køre meget hurtigt i den her stejlkurve, men det her er altså ikke nogen racerbil, så det er ikke det, vi skal. Og så er der igen sådan en stejl ting her. Og der kan man faktisk se, hvad vinklen er. 28, 29, 30 grader. Hvis den går op over 30 grader, så kan den altså ikke vise det længere. Men nu holder vi den så der. Nu kører jeg så lidt ned igen. Og det er jo rart at vide, hvis man har sådan en bil, at den altså også kan gøre sådan nogle ting, at den ikke bare tipper over. Nu skal vi altså ikke derop, bare roligt. Vi skal ned i hullet her til gengæld. Det er i sig selv ikke særlig interessant, men det skal vi så. Og så skal vi op over de her, som er sådan nogle buler, der nærmest ligger. Jeg gætter på, at det egentlig mest har noget at gøre med også at illustrere frihøjden. Og så er der altså lige før, det er rutsjebanen i sådan et forlystelsespark. Og der har jeg fået at vide, at jeg kan selvfølgelig godt bruge Hill Descent Control, men og så er det så herligt, når sådan en instruktør han siger perfekt. Så er det, man føler. Så vokser man sådan lige 10 cm og siger, wow, der var et eller andet, man ikke helt havde glemt.
Men det er jo det sjove ved, når man laver sådan en bane, så kan man bygge alle forhindringerne ind på i virkeligheden et sted. Og nu er der sådan en af de andre sjove forhindringer. Læg mærke til, at den går skråt der og skråt der. Så den kan jo altså ikke have alle fire hjul på vejen på en gang. Men den kan jo sagtens køre hen over det. Nu har jeg altså også låst spærredifferentialet, skal jeg så lige sige. Så den har altså låst det hele, så der er ikke nogen hjul, der bare står snor rundt. Og det der, det må igen være frihøjden, man gerne vil demonstrere. Den går altså op under bilen, og så er det altså godt at have en god frihøjde. Se, det var en tur rundt på Dacias til formålet skabte offroadbane. Et koncentrat af, hvad man kan opleve derude i naturen. Det eneste, jeg manglede, det var faktisk et ordentligt mudderhul. Men altså med de temperaturer, man har i Frankrig på det tidspunkt, hvor jeg har optaget den her video, der kan I glemme alt om mudderhuller. Det tør lynhurtigt. Jeg siger tak for turen til Dacia, og tak.